Flere glade børn og voksne, det er et resultat af et kommunikationskursus for de kommunale daginstitutioner. Vi var med til en lektion. Elisabeth Sigemsen er uddannet pædagog og blev tilbudt fra sin arbejdsgiver om at uddannelse, som handler om personlighedsudvikling. Enneagram kaldes uddannelsen. Hun var i tvivl i starten, for hvad går det ud på? Enneagrammet går i virkeligheden ud på en forståelse af sig selv som menneske og andre. Man kan sige det der med, at i stedet for at gentage mønstre, så finde ud af, hvorfor jeg gør det. Man taler jo tit om, at mennesker tror, at vi tænker ens. Det gør vi ikke. Så det er lidt sådan metaforisk set, kan man sige, så de briller, jeg har på, den måde, jeg vælger at betragte verden på. Så hvis jeg begynder at få en indsigt i, at der er andre måder at se det på, så får jeg det, som på moderne sprog hedder rummelighed over for andre. I virkeligheden handler det om accept af, at der er andre måder at se det på. Og så i virkeligheden en faseliste på, hvad er det, der sker for mig, når jeg bliver stresset, og hvornår jeg egentlig er i min lykkeligste stund. Elisabeth Sigemsen har siden 1996 arbejdet i daginstitutionen UNAR. Hun har netop fuldført 2-årig Enneagram-uddannelsen. Jeg kunne engang reagere kraftigt, være dominerende og mente, at jeg vidste bedre end mine kolleger og børnene, som jeg passede. Jeg mente også, at det bare var sådan, det skulle være. Det betød, at jeg straks fortrød det, jeg sagde eller gjorde, og skældte mig selv ud. Efter gennemførelsen af uddannelsen er hun mere bevidst om sin egen væremåde og kan bedre kommunikere mellem sine kolleger, børn og børnenes forældre. Jeg er blevet mere bevidst om, hvordan den, jeg taler med, er. Jeg har også fået sat mine ben mere på jorden. Jeg har også måske deres øjne blevet mere imødekommende. Med hjælp af Enneagram lærer du 9 forskellige mennesketyper og lærer at kommunikere med dem alle. Vi har en tendens til at fokusere på faglige kompetencer, og det er rigtig godt. Men jeg tror jo på, at man bliver hyret for faglige kompetencer, men man bliver fyret for personlighed. Og det vi lærer på vores almindelige uddannelsesinstitutioner er jo faglighed. Og der blev faktisk lavet en undersøgelse for et stykke tid siden, at rigtig mange af de erhvervsledere, der i dag ansætter personligheder frem for faglighed. Fordi at fagligt kan jeg udvikle folk, men jeg kan ikke udvikle folk personligt, hvis ikke de selv har en interesse. Så der skal være en interesse for at udvikle sig positivt, personligt. Og det er det, Enneagrammet kan. Det kan give dig nogle værktøjer til at lære at kommunikere ordentligt over for andre. Blive accepteret. Elisabeth Sigemsen er glad for at have fået mulighed for at lære om Enneagrammet. Der er plads til alle, uanset om vi bor her eller andre steder i verden. I grunden har vi samme forskelligheder, og vi har alle mulighed for at udvikle os, hvis vi selv vil. Men det er dejligt at have været igennem en sådan udvikling og vide, at der stadig er mulighed for at udvikle sig videre. Det derovre, det er det, man kalder niveauer. Hvis du vil vide mere om Enneagrammet, kan du blandt andet søge på resco.dk.